Ja, hej, jeg hedder Michael Graversen, jeg er dokumentarinstruktør og har de sidste 4-5 år fulgt uledsagede flygtningebørn. Først i Danmark på asylcentre og sidenhen i deres illegale tilværelse i Danmark og rundt i Europa, blandt andet til Italien. Og mange af de drenge, jeg har fulgt, mange af dem er afghanere, de kommer til Danmark i en tidlig alder, 12, 13, 14 år, og venter så i lang tid på at få deres afgørelse. Og dem, som så bliver afvist, tendensen er, at de venter indtil de så bliver 18 år, hvor de så efterfølgende vælger at gå under jorden, hvis det er, at de er blevet afvist af frygt for, og at de bliver sendt tilbage. Så det er nogle mobile, nogle ressourcestærke drenge, som er vant til at agere ud fra deres egen skæbne. Problemet er bare, at de planer, der er, de deportationsplaner, der er med, at man nu vil også til at arbejde for at sende uledsagede flygtningebørn tilbage, de er ret problematiske, fordi sådan som jeg kender den, og jeg har mødt hundredvis af uledsagede flygtningebørn de sidste 4-5 år, så vil langt de fleste af dem gå under jorden, og de vil rejse til andre europæiske lande. Og problemet med det er, at vi risikerer at skabe en ny underklasse, i hvert fald en voksende underklasse af unge flygtninge og også uledsagede flygtningebørn, som aldrig rigtig kommer i gang med deres liv, som ikke får en uddannelse, som ikke får stiftet familie, og som ikke bliver en del af samfundet. Og det er et problem både for os, og det er et problem for de flygtninge, som det går ud over i sidste ende. How is it going with the memory? Memory? Can you remember me from yesterday? Do you remember we met yesterday? Ja, jeg kan huske det. I går du har skrevet, ikke? Du har sendt det bedre. Ja, jeg kan huske det. Den her nomadetilværelse, de er stadigvæk på flugt rent mentalt. De prøver hele tiden at se efter nye muligheder, hvor de ligesom kan skabe sig en eller anden tilværelse, men de kommer aldrig rigtig i gang med det. Jeg har blandt andet også fulgt en gruppe af afghanere, som blev afvist i Danmark, og som så efterfølgende tog til Italien. Og da de så kom til Italien, så fordi at de har hørt et rygte om, at man kunne få ophold i Italien, hvilket sådan set også er rigtigt nok forstået på den måde, at de ikke overholder Dublin-konventionen, så de sender ikke de her afghanske drenge tilbage til Danmark. Det vil så sige, at de kan få prøvet deres sag på ny dernede, og mange af dem ender faktisk også med at få ophold. Problemet er bare, at i Italien er der ikke den samme velfærdsstat, der er ikke det samme sikkerhedsnet, som der er i Danmark, så det vil sige, at langt de fleste af dem ender med at blive hjemløse. Og det er også en anden problematik, det er, at mange af de uledsagede flygtningebørn, de risikerer at ende i kriminalitet, fordi at det simpelthen er deres eneste udvej i forhold til at kunne overleve. Jeg har mødt rigtig mange, som er kommet til Europa, egentlig også nogen, som er kommet fra nogle ret ressourcestærke familier, og som har gennemgået en ret tragisk i virkeligheden udvikling undervejs, hvor de endte i kriminalitet og har svært ved faktisk selv at identificere sig med det. En anden problematik også med at prøve at deportere yngre og uledsagede flygtningebørn til deres hjemlande, det er, at som sagt, så tvinger man den indirekte til at gå under jorden, fordi at det som alternativ er langt værre. Og problemet er også, at det også skaber udfordringer for deres identitetsdannelse. Mange af dem er jo ret unge, når de kommer til Europa. Det er nogle formative år, de tilbringer i Europa. Og det første land, som de søger asyl i, for eksempel Danmark, det kan også være andre lande, betragter de som deres hjemland. Det er der, de lærer sproget, de får venner, kærester osv. og tilbringer en ret lang tid. Og det bliver så ligesom taget fra den igen i det øjeblik, at de bliver nødt til at forlade det land. Io parlo 4-3 lingue qui, anche danese, anche poco italiano, anche inglese. Sì, 3 lingue io capisco. Che non lo so che
tutti e tre lingue io capisco poco poco, non è perfetto che niente, ma poco poco, tutti e tre. Vasiula, som jeg kender, han siger ofte til mig, jamen er jeg egentlig afghaner, er jeg dansker eller italiener, jeg kan tale lidt af alle sprog, uden egentlig at kunne tale et sprog sådan helt. Så de er også i en identitetsforvirring. Det er nogle ret vigtige år, kan man sige, hvor man skal prøve, det kender man jo selv, at ens teenageår var jo de år, hvor man ligesom prøvede at finde ud af, hvem man var, og hvad man skulle med sit liv osv. Det kommer de aldrig rigtig i gang med, fordi de hele tiden skal være mentalt være på flugt og navigere.